Det var da vildt, vildt, vildt. Tid til en ny vlog, tid til en ny uge, et nyt liv. Puh, jeg har godt nok haft svært ved at stå op i dag, fordi jeg har sådan en lille smule andedags tømmer, men hvis I har set min sidste vlog, så I godt, at jeg var godt bedugget. Og i dag er det mandag, det vil sige, at i går der havde jeg bare tømmermænd hele dagen. Jeg hyggede mig, men jeg havde det ikke for smart. Og nu er det en ny dag, og nu er det et nyt liv. Så velkommen til den her vlog. Nu skal jeg lige prøve nogle af dem her, som jeg købte for nogle uger siden efterhånden. Jeg har ikke prøvet dem endnu, så det er meget spændt på. Ej, perfekt. Ikke så kønt, men altså, så holder man da håret væk. Ja, og det er sådan, vi ser ud nu. Nu skal jeg også lige op i gear lidt. I dag, der er det mandag den 25. marts, og klokken er ved at være 12. Og så er det lige lidt make-up i skærmen, så vi lige kan se lidt friskere ud. Jeg har også lige taget mig et dejligt varmt bad. Det var skønt. Nu starter hyggen. Nå, jeg sidder her på mit spot og kommer klar, fordi at jeg faktisk snart skal ud af døren. Fordi jeg skal noget meget hyggeligt. Okay, nu ligger jeg lige min make-up færdig, og så vender jeg tilbage, fordi jeg kan simpelthen ikke begge dele på en gang. Det er frygteligt. Så er jeg blevet klar, og lige en lille anmeldelse på de her. Så er de faktisk ret gode. De fungerer, og de holder håret væk, og det hele er bælt. Nu skal jeg lige hurtigt have mig en skål yoghurt. Jeg har købt yoghurt i går. Det fik jeg lige pludselig lyst til. Yoghurt med ymerdrys har jeg simpelthen købt. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har fået det. Jeg føler, det er mange år siden. Så det skal jeg lige ud og have. Det skal jeg lige hurtigt ud og have en skål af. Først skal jeg lige have nogle øreringe i. I kender mig. Jeg tror i dagens anledning, at jeg vil tage de her på, som er nogen fra Badines smykkekollektion. Hun har jo sin egen smykkekollektion, og jeg kan lige eventuelt linke det nede i beskrivelsesboksen, så kan I gå ind og kigge på det. Prøv at se, hvor flotte de er. De er så pæne. Pænt. Ej, hvor jeg ruder. Jeg er seriøst et ægte rodehoved. Jeg har købt den her, som er en vaniljeyoghurt 0,1% fra England. Det var den billigste yoghurt, der er godt nok dyrt. Og en helt almindelig pakke ymerdrys. Jeg er meget spændt på at smage det igen. Jeg hader, at de her låg, de sidder fast. Jeg synes, det er røvirriterende. Okay, vi tager bare lige en lille klat. Jeg har ikke særlig meget tid. Se. Ej, lækkert nok, håber jeg. Jeg tror, jeg vil foretrække yoghurt uden smag. Sådan noget A38-agtig ymer. Den vej. Det er lidt for sødt, men det er også fordi, det er vanilje. Men det er okay. Jeg skal som sagt ud af døren her om, ja, lige om lidt egentlig. Det skal jeg, fordi at jeg skal mødes med skønne, dejlige Anna Maria, som jeg ikke har set længe. Jeg tror faktisk ikke, vi har set siden december. Hende skal jeg ses, men vi skal have en ordentlig spand kaffe og en sludder for en slader. Vi aftaler mødes i Kødbyen, så det er heldigvis ikke sådan vildt langt væk herfra. Det bliver bare skide hyggeligt, det er det altid med hende. Det er altid hyggeligt med Anna. Så senere i aften, så har Maja Barra en aftale med vores gamle roomie Sara og vores veninde Emilie. Det bliver hyggeligt. Jeg ved ikke helt, hvad tid, men jeg tror, Emilie hun kommer her i eftermiddag, og Sara hun lander først med toget fra Jylland i aften. Fuck, de glor. Jeg er ved at være der om lidt, og det er som om, at solen kan ikke lige finde ud af, om den vil titte frem, eller om den vil blive væk. Ad. Der er en, der står og laver en kæmpe snotter, imens jeg krammer en lygtepæl, åbenbart. Der var hun. Hej. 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 Vi har fundet et sted at sidde, og det er på noget, der hedder paté. Paté, tror vi. Vi ved det ikke helt. Jeg har bestilt en sort kaffe, og det er verdens mindste kop. Altså, jeg har aldrig set en mindre kop, faktisk. Og Anna, hun skal have en dejlig kaffe latte. Lækkert, lækkert, lækkert. Prøv lige at se den her video, hvor fucking sød du er. Ej. Jeg sidder helt krumrykket. Nej, ikke mere. Det er fordi, det gør jeg ned. Også. Uanset hvor højt jeg stiller den, så er det, som om jeg godt kan lide at komme ned i øjnene. Ja. Skål. Ja, skål, Musse. Så dejligt. Så endelig. Hyggeligt. Nu skal vi have mere kaffe. Vi skal have en kop mere. Mm. Og den her gang skal jeg have en latte. Se lige, hvor pænt. Ej, det er sødt. Ej, sødt. Se det her. Det er jo så sødt. Hvor var jeg næsten reddet hjemme i en måned? Jeg er helt bange for hendes farve forsvinder. Er der ikke nogen, der har et godt trick? Når nu er hun gået ind for at bestille en lille kop mere til os. Det er faktisk et meget hyggeligt sted, når der er godt vejr. Hvis det ikke var godt vejr, så ville jeg ikke foretrække det, fordi man sidder sådan ret meget ude i ingenting. Nu kan jeg lige få lov at se det, fordi det er meget ude i nul. Der er meget åbentagtigt, hvis det giver mening. Men det er hyggeligt. Nummer 2 kop i dagens anledning. Hvor Anna, hun løber efter. Ja. Putter du det der ned i? Ja. Det gør jeg også altid med skrald. Det ender bare i mine tasker. Skål. Nej, jeg skal lige vlogge så også. Ja, det skal du. Nu vlogger vi igen. Hold kæft, hvor hyggeligt. Den er god. Er den? Den er rigtig god. Hej. Goddag. Nå, nu sludrer vi videre. Anna, hun har en klemme med, som jeg skal prøve. Den er meget stor på den flotte måde. Ej, det kan ej, det er så flot til dig. Er det? Er det her flot til mig? Min mor, hun vil elske dig. Jeg skal lige tage et billede af dig rigtigt. Klokken den er blevet lidt over 2. Vi har siddet her i ret lang tid. Anna, hun er lige gået ind for at tisse. Og vores plan nu er, at vi tager et lille smut i et asiatisk supermarked, som ligger lige herhen i Kødbyen. Jeg skal sgu have nogle nudler med hjem. Jeg elsker nudler, og de har bare så mange forskellige kæmpe udvalg, og det er noget for mig. Der var hun. Fik du tisset? Ja. Godt til dig. Shopper, har du sagt det? Ja. Yay. Jeg tager et billede. Det var meget vigtigt. Ja, har du zoomet? Ja. Ja, billedtid. Der er en dør åben til os herovre. Ja. Der går vi ind. Der
Mm, det har sådan en speciel duft. Vi tager lige sådan en fætter her. Der er simpelthen et udvalg. Og det går hele vejen derhen. Det er helt vildt. Der kunne vi være, der kunne I stå. Det er så dejligt, når der altid er plads til. Jeg elsker det. Nå, hvad skal jeg have? Jeg skal have noget med chicken. Og måske chicken. Noget med bøf. 3 for 12 kroner, det er billigt. Ej, men hvad er det her for eksempel? De ser jo spændende ud. Ej, det ser også lidt... Synes du, det ser klamme ud? Ja, som med nudlerne på sig, hvor store de er. Jamen, det kan jeg lide. Nå, ej, så tag en. Jeg prøver den. Det prøver vi. 3 for 10, det er også billigt. Hold op, nu får jeg bare et lager af nudler derhjemme. Det skal jeg lige love for. Nu har jeg taget lidt forskelligt. Det har du. Hold da kæft, det har du. Ja, jeg skal have en anden sjov drik. Grin, Anna. Jeg tror, jeg skal prøve den der. Det er bubble tea. Ej, hvad vil man prøve? Ej, der er også en der. Den er jo meget populær tydeligvis, kan vi se. Ja. Brown sugar. Men tror du, der bobler i? Ja, jeg tror det. Det håber jeg. Det prøver vi. Det gør vi. Nu er vi i gang med at trimme hylderne herinde. Jeg har så meget ekstra tid i mit liv. Wow, og ja, hvor er det pænt. Der er blevet så koldt. Nå, vi har købt nogle ting og sager. Jeg har alt det gode fra havet her i. Vomme. Ej, ja. Det er lige dine 40 kroner. Okay, det er betalt så. Yes. Wow. Vi skal lave taste test nu. Det skal vi. Det er spændende. Ja, jeg håber, der bobler i. Skal man ryste, tror du? Det kan du vel godt. Sådan her bare. Ja. Hold da op. Okay, ja. Er vi klar? Skål. 1, 2, 3, skål. Jeg synes ikke, den er så dårlig. Jeg kan godt lide ja, det. Jeg synes ikke, den er dårlig. Men fik du en boble? Nej, gjorde du? Nej. Det vil jeg have. Der skal der være bobler i. Skulle man så selv have købt det, eller hvad? Nej. Nej, det var også det. Jeg hælder lige lidt. Jeg får ingen bobler. Ingen bobler i. Det er altså snyd, når de siger bobble tea. Mælk, te med perler. Så er der jo. 1, 2, 3. Men det er ikke gode. De smager nul. Og de er heller ikke lige så chewy. De nej, smager, nej, nej, tørre. Ja. Men den er god. Altså smagen er god. Den kunne være bedre. 100%. Ja. Hvad giver vi den? Hvor mange stjerner må man give her i klubben? Fra 1 til 10, så giver jeg 7. Det tror jeg faktisk også. Jeg er 7. Ja. 6,5. Hvis boblerne havde været gode, så havde jeg givet 10. Lumme, lumme. Nu skal vi lave haul på min. Juhu. Juhu, haul. Jeg var sammen med Anna nu. Det var pissehyggeligt. Og nu har jeg lige fundet de her to. Hej. De kan ikke snakke. Det er sådan lidt... Hvad sker der for hver gang, du tænder for kameraet, så blæser det? Præcis. Jeg mødte dem her tilfældigvis på gaden. De var ude at gå en tur, og nu har vi lige sat os, fordi jeg vil gerne have noget at drikke. Måske en cola faktisk, kunne jeg godt lide. Tror jeg, de kommer ud? Nej, det tror jeg ikke. Hold da op. Sådan en cola i flaske. Det er sådan en rigtig hygge bodega indenfor. Nå, skal vi sidde indenfor? Det er da lige før. Hvad laver vi herude? Det er ret hyggeligt derinde. Der er jo en stemning herinde, ikke også, gutter? Er I klar til vores dybe spørgsmål? Jeg kan komme med et spørgsmål. Hvad er en lille ting, der gør dig glad? Min kaffe. Kaffe? En lille ting, der gør dig glad? Nej. Nå, du er ikke så lille ting. De dage, hvor jeg går i bad, men jeg skal ikke noget lige efter. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg slår bare tid. Ja. Vil du hellere altid sige, hvad der er i dine tanker, eller vil du helst aldrig snakke igen? Så du vil ikke kunne holde dine tanker for dig selv? Så vil jeg helst aldrig snakke, tror jeg. Jeg vil gerne lige give et lille shout-out til at sidde inde i sådan en lille værtshus her på en mandag og drikke cola, fordi det er hyggeligt. Der var en inde på bodegaen, der kiggede på Varad, da vi gik ud og sagde, vi ses. Og jeg tænkte, ej. Det tror jeg heller ikke lige, I gør. Nu tror jeg, vi skal hjem og slappe lidt af. Med hovedet til. Varad er parkeret her. Ej, men jeg skal sige, pisse, det kunne jeg ikke lige. Der ligger en café her. Hvis jeg havde min egen café, så skulle den også hedde det. Man hygger sig hos Tove. Det er jo for fedt. God blak. Ej. I ruller. I ruller sgu. Vi står i køen, fordi jeg skulle lige have nogle ruer. Så fik jeg drengene med. De var søde at gå med mig, og jeg var glad. Hvad tror du? Nu går vi hjem. Skal jeg lige smage den her? Taste. Smag på den, så godt. Det kan jeg ikke døje igen, at låget det sidder fast. Skål. Vitamin well. Så var der reklamelisten. Ja, den er god. Så kan vi alle sammen trække vejret bedre. Så er vi kommet hjem. Kor i baggrunden. Jeg er kommet hjem til en PR-gave, og den er ret tung. Og det er spændende, hvad det er. Det, jeg kan se, det er, at der ligger et kæmpestort påskeæg på størrelse med mit hoved. Er I klar? 18 plus reklame, skal jeg lige sige. Ej, jeg har da fået sager. Skal I lige se det, inden jeg åbner? Sådan her ser det ud. Jeg kan se, der er en kop. Det er fra Noise PR. Så tak til dem. Ah, det er et glas. Det er en drink, jeg skal lave. Lækkert. Så har jeg fået en citron. En citronpresser.
Det er meget godt at have. Ej, det er lige noget for Bra. Han bruger også citron til alt. Jeg tyder. Æggehvide. Hold op, det er da sådan en rigtig drink. Så står der, hvordan man skal lave det. Og så har vi bassen, der ligger hernede. Den er faktisk ret flot, hvis man spørger mig. Og sukkersirup. Det er vitterligt et kit til at lave en god drink, det her. Og så har jeg lige fået et par påskeæg med i biksen. Det kan man også altid spise. Hyg med det. Nu skal jeg lige have lidt tryk på kameraet, og så er jeg vendt retur, før I aner mere om det. Nå, nu går jeg op til hjem, fordi nu har han været her i mange, mange timer. Klokken den er blevet en del siden sidst. Hvad vil du dufter af baby. Tak, i lige måde. Der er faktisk gået lidt tid. Jeg har fået ordnet nogle ting herhjemme, fået taget op vasken og støvsuget lidt ud i køkkenet og ordnet en my på mit eget værelse. Nu går der ikke særlig længe, så kommer Emilie. Og hvad er klokken blevet? Den er ved at være. Jeg vil skyde på 5:45-agtigt. Så det er faktisk bare lige en lille status. Snydt, jeg er tilbage. Ej, fede briller. Bare han har lige fået lov til at låne min smukke cardigan, fordi han elsker den. Må vi se dig i den? Jeg synes, den er smuk. Du lyver til igen. Den er smuk. Det var godt. Så fik han lige prøvet den. Ej, ja, du har muller. Er Henrik næsten? Nu kommer Emilie. Ej, tutter. Au, au, au. Ej, kan du det? Nej, det kan jeg. Ej. Og du sød i rød. Tak. Jeg har så fået en obsession rød. Har du også det? Han synes, den er ægelig. Nej. Ej, det er så synd, at du har det på blokket. Jeg smækker døren lige op i ægget på dig. Hallo. No. Det går ikke ondt mere. Jeg fik døren lige hårdt. Lige i mækken. Vi har besluttet os for at tage aftensmad og købe en smagsløjet sandwich. De er meget populære, og de er så gode. Altså, jeg glæder mig fucking meget. Jeg håber virkelig, at du siger, at den er stor, så man kun behøver en halv. Den er stor. Mig og Emilie har aftalt at dele, fordi den er så giant. Ej, er det rigtigt? Det synes jeg. Jeg ved ikke, hvor sulten du er. Den er kæmpe. Hold da op. Altså, uanset hvad, det ikke fordi, jeg tænker, at jeg er sulten efter Nej. Den. Så må jeg gå hjem og spise sådan en hamperrygmad. Ja. Men har du en, du synes? Ja, jeg vil gerne have den med dunse. Okay, men det er fint nu, altså. Ja. Hvis det er en af deres bedste. Det er det. Hvad er der i dunsen? Det er bare dunse. Hold da op, der er bare ikke meget i så. Er der andet end dunse? Vi ser på det. Yep. Ej, det er fucking løgn. Ej, det er min. Vi har bestilt frikadullen, hedder den, den sandwich, vi skulle have. Frikadullen? Ja. Og vi fik at vide, at den sandwich ville tage 20 minutter at lave. Så nu er vi gået lidt for at trække tiden ud, og hun skal have en sandkasse. Tænk at tage den her med sig hjem. De har også løbesko. De er ikke engang grønne. De er faktisk fine. Ja. Vi kunne godt en snack efter, ja, føler jeg. Også mig. What to do, what to do, what to do. Det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke lige om... Du køber nogle gange nogle lidt sjove ting. Nå, synes du? Det er åbenbart en del af mig at købe lort. Det er fucking... Er det ikke fedt, så prøver du hele butikken? Ja! Er du på en slik, eller er du på en... Jeg har masser af slik derhjemme. Okay, men jeg har heller ikke så slikke. Ej, barndom. Den har jeg aldrig suttet på. Har du ikke fået sådan en i munden? Ej, men jeg har fået meget andet mærkeligt, der ligner de den. Her. Ja. De her, de er jo mit liv også. Med den lange gane hals. Hvad fuck er det her? Gjæl. Ad. Ja. Så det er væk. Det ligner noget, man putter på sådan en tissemand, inden man skal have Vi har købt lidt af hvert. Nu skal vi ind og have en sandwich. Vi er kommet hjem, og vi har fået vores kæmpe... Altså prøv lige at overveje en stor sag. Det er jo helt vildt, og vi er meget spændte, vi glæder os. Jeg har fået den før. Og var den bare 10 ud af 10? Den er røvbrug, det er den bare. Ej, så er Remo i. Mums! Lækkert. Så nu vil vi sætte os til at spise og tænde stearinlys og hygge os. Helt som vi bedst kan lide det. Fuldstændig dog. Det er blevet dagen efter. Jeg er ved at lave en kop kaffe, som I måske kan høre i baggrunden. Bare lige vågnet, og klokken er 20 minutter i 12. Jeg vil slutte vloggen af. Jeg fik ikke filmet særlig meget i går, fordi det endte med, at vi bare sad og drak kaffe og hygge snakkede ret dybt faktisk. Så det var ikke lige sådan der, hvor jeg lige tog mit kamera op. Men ting kan det jo gå en gang imellem. Men nu vil jeg sige tak, fordi at I så med i den her vlog. Jeg håber, at I har hygget med den, selvom den lige fik sådan en bred afslutning. Cut, blev der sagt. Hvis I er noget her til i vloggen, så gå ned og skriv... Åben slutning. Ja, skriv åben slutning. Og så tager jeg hurtigt brillen på nu. Farvel. Jalla, bye.